Tak skal I have, eller tak skal du have, og tak skal I have, fordi jeg måtte her i aften. Jeg står og kigger lidt ned bag champagnen her, fordi jeg har sådan en lille i-telefon, hvorpå jeg har min dagsorden her i stikordsform, som siger... Hallo? Kan vi få en militærnækker til scenen? Nej? Jeg tror, det kører. Tak fordi jeg var kommet, og lad mig starte med at sige, at jeg er jo lidt nervøs for at være her, fordi vi bryder os jo traditionelt ikke så meget om hinanden. Så det er jo lidt vanskeligt at være her i fjendens lejr. Men jeg tænkte for en god ordens skyld, at jeg vil præcisere, at jeg en gang imellem så optræder jeg jo sådan lidt i nogle debatter og på sociale medier og i medierne i det hele taget. Og der tænker jeg, at jeg vil begynde i aften med ligesom at række en hånd ud. Hallo? Ja. At jeg vil begynde i aften med at række en hånd ud og sige... Ej, nu skal vi have en militær nækker heroppe her. Ja. Hallo? Jo. Ja. Hallo? Sådan. Det er sjovt at lave. Sjovt med de konservative, når de får besøg, ja. Jeg vil begynde med at præcisere, når jeg debatterer osv. osv., så er jeg faktisk meget glad for at debattere med kommunister og sådan noget pak, fordi de er normalt sådan rimelig civiliserede, men jeg er meget bange for at være ude blandt liberalister almindeligvis, fordi der synes jeg, der indledningsvis skal lyde en lille reprimande. Jeg har nemlig noteret mig, at når jeg debatterer med liberalister, så er tonen som oftest meget, meget hård og sådan lidt usiviliseret. Jeg er pisse bange, når jeg ser et billede af Ole Birk Olesen på Facebook, fordi så ved jeg, nu får jeg en eller anden olfert eller et eller andet, og der synes jeg godt, I kunne stramme op, vil jeg sige. Altså man kan godt sådan i det mindste præsentere og have bare en lille smule dannelse. Så lad derfor den opfordring være givet videre, og så lad os tale pænt til hinanden og i øvrigt have en god og fornøjelig aften her i aften. Jeg vil begynde, jeg er blevet bedt om at referere forskellene på konservatisme og liberalisme, og det har jeg så fået et kvarter til. Det skal jo nok blive godt. Så det bliver jo nok meget i overskriftsform, og det bliver jo desværre nok også lidt flygtigt. Men lad mig selvfølgelig begynde med de indlysende ting, og lad mig, som vi er enige om. Ikke? Og så lad mig begynde med også at præcisere, at der mellem liberale og konservative, hvad enten vi taler ideologisk eller partipolitisk, jo først og fremmest er mange rigtig, rigtig store enigheder. Og det er jo også vigtigt. Fordi når det kommer til stykket, så er mange af de ting, vi diskuterer og er uenige om, det er faktisk små detaljer. Men det kan rent værdipolitisk være store ting, fordi de vidner om, at man står to forskellige steder rent ideologisk. Men hvis vi kigger på de store tal, hvis vi kigger på finansloven osv., så kan vi jo lynhurtigt blive enige om, at skatten skal mærkbart ned i det her land. Og den skal ikke bare, altså der skal ikke bare skrues lidt på det, den skal ned, så det kan mærkes. Og det er en opgave, vi har til fælles, og det er selvfølgelig glad for at stå her og kunne bemærke. Og i så henseende føler jeg mig egentlig talt meget godt hjemme, selvom der har mange blå skjorter. Når det så er sagt, så har jeg jo også gjort mig til talsmand for, at jeg synes, det er sørgeligt, at det borgerlige Danmark er blevet det, man sådan med et desværre engelsk udtryk kalder en one-trick pony. Altså det vil sige, at det borgerlige Danmark er blevet et opland, hvor man kun kan synge én sang, der netop hedder Skatten skal ned. Jeg kan huske den så, men vi kan altså også andet og mere end det. Og det gælder ikke Liberale Alliance alene, det gør det måske i særdeleshed, men det gælder stort set hele det borgerlige Danmark. Og der kan man sige, der har vi nogle uoverensstemmelser, der har vi noget, vi alligevel godt måske kan starte et rask versus-slagsmål over. Og lad os da så også bare tale lidt om det, fordi hvis vi kigger sådan lidt mere konkret på, hvor det så er, vi kan blive uenige, så står jeg jo her og er en dristig mand, fordi ingen skal jo tage fejl af, jeg går ind for kulturstøtte for eksempel, jeg går ind for kongehuset, jeg går ind for mange ting, som man i hvert fald fra traditionel liberal side ikke går ind for. Jeg er sågar så rabial, at jeg går ind for Danmarks Radio. Hvad siger så? Ikke? Altså, ja. Men det, der er vigtigt at forstå, det er, at når Danmarks Radio er noget lort, og det er det,
så skal man ikke bare slukke for jukeboxen, fordi der har kørt røde mor på repeat på jukeboxen i 20 år. Så skal man smide sin egen 20 kroner i, og så skal man sørge for, at der kommer lidt mere med Gustav Winkler eller et eller andet. Og sådan er det også med Danmarks Radio. Det skal sådan set ikke nedlægges. Der er bare nogle venstreansede mennesker, der skal fyres, og så skal de vise Ivanhoe noget oftere. Og der tror jeg, det er vigtigt at forstå, at bare fordi noget ikke virker, og himlen skal vide, der er mange offentlige ting, der ikke virker. DSB er jo et fremmede eksempel, ikke? Jamen, så er løsningen ikke altid at liberalisere det eller sælge det. Nu tror jeg, der er nogen, der vil købe DSB. Jeg vil i hvert fald ikke. Men altså, nogle gange er løsningen også, og der mener jeg, at det borgerlige Danmark har en stor opgave, som ikke er blevet løst særlig godt indtil videre, og så sandelig heller ikke under den seneste borgerlige regering, der havde 10 år, uden på nogen måde at få genindført undervisning i folkeskolen for eksempel, hvilket jo ellers ville være meget sådan nærliggende, kan man sige, ikke? Det borgerlige Danmark har også nogle opgaver, som angår for eksempel kultur, hvilket jeg er sikker på, at der er flere i forsamlingen, der har hørt om før. Der er nogle spørgsmål omkring indvandring. Jeg er nu ikke en af dem, der sådan er mest harsk, når spørgsmålet indvandring og islam osv. tematiseres. Men jeg bliver til gengæld sådan lidt, jeg kommer lidt længere frem, og lidt op, længere op og støde, hvis jeg vil undskylde mig udtrykket, når jeg hører liberale og radikale, som jo i så henseende er fuldstændig identiske, rent værdipolitiske, tale mod Dannebrog, tale mod danske værdier, tale mod folkekirken, mod værnepligten osv. osv. Så er der dumfede i luften, fordi det mener jeg er meget, meget vigtigt, at vi holder fast i vores kulturarv. Og så vil jeg gerne alligevel benytte lejligheden til at blive sådan lidt mere ideologisk, fordi ja, jeg er også helt tosset fjollet med frihed, ligesom I er. Jeg har ikke en af de der dumme t-shirts, jeg får heller ikke. Men den er jeg sådan set med på. Men der, hvor der, har bredt sig en meget ulyksalig misforståelse i Danmark, og i det borgerlige Danmark, specifikt, det er, at frihed, det er frihed til at vælge, hvor man går hen i her i livet. Det er frihed til at bestemme, hvor man havner. For min skyld kan man havne syd for Tanger og blive hovedviden. Man kan gøre lige hvad pokker man vil. Man kan sågar ende på at fug eller et eller andet. Det skal vi ikke blande os i. Alt er stået for egen regning selvfølgelig. Og det gør det jo så heller ikke altid. Men det er ikke frihed til også at vælge, hvorfra man kommer. Og der er en væsentlig sondring, som man bør notere sig. Fordi frihed implicerer også, altså jeg hører jo ikke til dem, der mener, at alle mennesker skal skabt lige. Nu er de der ej. Nogle er høje, nogle er lave, nogle er god til at spille blokfløjte, nogle kan hoppe højt, nogle kan ikke hoppe højt. Altså, men vi har en pligt til at sikre, at fremtidige generationer får mulighed for at realisere en potentiel og maksimal grad af frihed. Og det implicerer blandt andet, f.eks. at vi har en folkeskole, hvor børn lærer noget. Det betyder ikke lighed, men det betyder lige vilkår. Det vil sige, at vi starter det samme sted på banen. Men ikke dermed sagt, at hvis der så er nogen, der løber hurtigt, og så skal der opstilles hække for dem, eller et eller andet, den stig på 100 meter banen. Men frihed betyder også, at der nødvendigvis er et fundament under friheden, der sikrer friheden. Og derfor mener jeg faktisk, at konservatismen sådan i sin ideelle form, og bemærker jeg, at den er sjældent set, på mange måder er en bedre garant for frihed end liberalismen. Fordi man altså også har blik for, at folk skal udstyres med et bestik, for nu at bruge den metafor. Som samfund er det vores pligt at sørge for, at vores børn og kommende generationer bliver udstyret med en tallerken, med et bestik, med hvilket de så kan forsyne sig frit. Og om vi så vælger falafler eller svinekød, eller noget halal, eller hvad de vælger, det må de selv ikke råde med. Men det er vores pligt at sørge for, at de får en kniv og en gaffel og en tallerken at sætte det her op på, og det har vi ikke været gode nok til. Og det er det borgerlige Danmark, ej heller været god nok til. Det gælder også andre ting. Det gælder også andet og mere end undervisning. Det gælder også andet og mere end uddannelse. Altså, det gælder også identitet. Det gælder også det, at vores kultur er under pres udefra. Men det bekymrer mig nu faktisk ikke lige så meget, som det pres, der kommer indefra. Altså, jeg er personligt meget mere bange for senior Stampe, end jeg er for Abu Laban. Altså, junior, fordi senior han er jo ved.
Altså, jeg har også et kritisk blik på indvandring og islam og alt den ballade, vi læser så utrolig meget om, og også nogle gange for meget. Men jeg har et mere kritisk blik for den trussel, der ligger i vores eget samfund. Der ligger i, at vi skal udvande vores egen kultur, vores egen identitet, som i øvrigt også er friheden nær beslægtet herunder kristendommen, den luthersk-evangeliske kristendom. Hvad kan vi ellers finde på? Jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om nærhistorie. Og så kunne jeg godt, måske lige vil dvæle ved et begreb, jeg altid bliver slået i hovedet med, når jeg er ude og tale blandt liberale mennesker eller liberalistiske mennesker. Så ved jeg altid, når jeg så er færdig, så klapper folk lidt, og så går vi i baren, og så kommer der en glatnakker og siger, jeg er en smagsdommer. Og det er det grimmeste skældsord, I kender, ikke? Det er virkelig noget, man ikke må være. Men der vil jeg altså sige, det må man godt. Og det er fint at være smagsdommer, fordi der er forskel på skidt og kanel. Og en af de ting, der ligesom gør forskellen på skidt og kanel, og en af de ting, der udruster et menneske mellem og sondrer de to ting imellem, det er intimitet, det er erfaring. Det gælder for det individuelle menneske, men det gælder også for en kultur, det gælder også kollektivt. Og der kan man sige, der har vi nogle ting her til lands, som netop har intimitet eller tradition. For eksempel demokratiet, som efterhånden er ved at komme sådan lidt i puberteten. Kristendommen, der går 1000 år tilbage. Og de der ting, de skal altså ikke bare skyldes ud, fordi der er nogen, der skal være smagsdommere. Og det, altså man kan sige, ytringsfrihed, demokrati osv. osv. Det er sådan, det tror jeg trods alt, vi alle sammen kan blive enige om, at den er vi med på. Men der er altså smagspræferencer. Der er visse ting, der er bedre end andre. Lad mig give et eksempel. Solbyen er bedre end narko, som jeg ved, I også er lidt pjattet med, ikke? Altså, solbyen skal ikke være forbudt. Narko må man ikke tage, fordi så bliver man syg og dør og hører sort sol, og det kan vi ikke have som samfund. Så der vil jeg sige, altså vi har faktisk akkumuleret nogle erfaringer som mennesker, som folk, som kollektiv, som civilisation, osv. osv. Og disse erfaringer, dem skal man have respekt for. Så kan det godt være, at man engang kan hugge en hæl og skære en tog osv. osv. bevares, sådan er udvikling. Men man skal passe på med at prøve at rapportere torvesolen. Og det er det, jeg lidt nogle gange hører sådan en tendens til her i disse kredse. Det var vist også herfra, fra disse kredse, man pludselig skulle gå med revolver og sådan noget, ikke? Altså, nej, du må ikke gå med revolver. Og det er sådan, der er også nogle ting, hvor det sådan bare, du må ikke tage revolver med i gymnasiet. Og du må ikke tage narko. Og det, hvorfor så ikke det? Jamen, egentlig har man mest af lyst til bare at sige, sådan er det bare. Men okay. Så må man henvise til traditionen, og det er bare for ligesom at sige, det man egentlig kalder sådan et ethos-argument. Altså et argument, der henviser til erfaring, til tradition, til ancienitet. Det er et legitimt argument. Og det skal man forstå, det er ikke det eneste legitime argument. Der er også noget, der hedder logos og pathos for eksempel osv. osv. Men det skal man blive bedre til at anerkende i liberale kredse. Fordi ellers så tror folk bare, at man er sådan nogle lidt ukultiverede underrøve. Det kan vi jo ikke have. Jeg vil slutte af med at sige, at lidt øjeblik. Ja, hvis man virkelig, altså nu har jeg fået en lidt utaknemmelig opgave, fordi nu skal jeg stå her på kvarter over et glas champagne og redegøre for nogle ret store forskelle. Men hvis vi ligesom sådan på et helt ideologisk, generisk plan skal kigge på, hvor i den mest centrale forskel står mellem konservatisme og liberalisme, jamen så består den i det ord, som vi tit hører i meget irriterende sammenhæng, men som jo egentlig talt er legitimt nok at anvende, nemlig menneskesynet. Fordi man som liberal traditionelt har tillid til mennesket. Det bruger jeg ikke så meget. Det er dybest set et spørgsmål om, hvorvidt man har et positivt eller et negativt begreb om, hvad mennesket vil. Og som liberalist, der har man jo traditionelt en tilbøjelighed til at tro, at alle mennesker vil det bedste, både for sig selv og for andre, og så skal man ligesom lige bare orkestrere det på en vis, så det kan hænge sammen. Men det har man ikke som konservativ at sige som kristne. Altså, der er faktisk noget, der hedder arvesynd. Der er faktisk en afgrundsdyb mistillid til mennesket. Og sådan er det. Og den vil jeg faktisk gerne tilslutte mig. Og derfor mener jeg også, det er godt, at der er nogle ting, der bliver reguleret, og ikke nødvendigvis kun af staten, fordi det gælder også mere sådan abstrakte ting. Lad os sige, vores sprog,
lad os sige, altså nu kan I komme herop, og så kan I købe en t-shirt, og I kan uden tvivl betale med bitcoins, og så kan I tage til Vejlegården og sådan noget på den, ikke? Men altså lad os tage mønten som eksempel. Altså det er jo sådan, at på vores mønter, der er også slået et motiv af Hendes Majestæt Dronning Margrethe. Og det, jeg kunne også nævne sproget, men altså vi er kapitalister, det skal der ikke være nogen tvivl om. Og mønterne skal trille. Men det er også vigtigt at forstå, at hvis man skal handle med hinanden, så skal man også have den samme valuta. Og det vil også sige, og det skal forstås i bredeste forstand, det vil sige, så skal man ikke bare anerkende skillingerne, så skal man altså også anerkende det motiv, der er slået på mønten. Og det behøver I ikke at tage helt konkret, det skal forstås meget abstrakt. Men altså på samme måde, som hvis man skal handle med hinanden, så skal man også kunne tale sammen. Så skal man også kunne have det samme sprog. Og det kan altså hurtigt komme til at knibe i et samfund, hvor alting er en privat sag, og hver tager sin narko, og ingen spiser solbøn. Og det vil jeg advare meget kraftigt imod, og så vil jeg sige, at der er altså stadigvæk, hvis man er så pjattet med frihed, som vi er, og som jeg også faktisk strengt taget også er, selvom det er mig lidt imod og indrømme, jamen altså, så skal man også anerkende det, der er fundamentet under friheden, så skal man også svare leje af sin stadeplads, selvom man er kapitalist. Så skal man også svare til dem, der sikrer, at markedet rent faktisk åbner til tiden, og at der ikke kommer nogen cigønner og stjæler hele butikken, osv. osv. Og derfor er man altså død og pine nødt til også at afgive lidt af sin frihed til fællesskabet. Derfor er man nødt til også at støtte det, der sikrer og er fundamentet under ens frihed. Det tror jeg bliver de sidste ord, og så tager jeg meget gerne imod spørgsmål. Tak fordi jeg måtte komme. Tusind tak for et rigtig dejligt oplæg. Det, der kommer til at foregå nu, er, at der bliver spørgsmål fra salen, hvis man kan kalde det. Og det sker på følgende måde, at jeg vandrer rundt med denne mikrofon, og i mellemtiden, så bliver du nødt til at slukke din, fordi at når man kommer tæt på din mikrofon, så er det kun dig, der kan tale. Det er lidt tæt. Men sådan er det. Så spørgsmål. Yep. Tak for et godt oplæg. Du nævner mønter, dronningens signaturbog. Så er det da meget sjovt, at det er Liberal Alliance, der vil bevare den danske krone, og det konservative Folkeparti, der vil erstatte den med en euro. Tanker? Det synes jeg, at du skal henvende dig til det konservative Folkeparti og gøre opmærksom på. Ja. Jeg hedder Mads Holger, jeg er libertiner og har en bachelorgrad i teologi. Udmærket. Vi tager næste levende. Torbjørn Petersen. Jeg har lige svært at forstå, din tale, hvad du egentlig mener, liberalisme er, eller hvad du mener, konservatisme er. Jeg synes, det var rigtig klart. En beskrivelse af liberalismens menneskesyn. Det kan jeg bare slet ikke genkende. Noget sted. Det ligger eksempelvis meget langt fra det menneskesyn, som ligger i, kan man sige, den skotske oplysningsliberalisme, hvor man hverken forudsætter, at mennesker er altruistiske eller fuldstændig rationelle. Ikke? Men stort set i bund af følelser, ikke? Og lejlighedsvis er man rationelle, ikke? Og hænger det ene og nogen sammenhæng det andet. Men der præsenterer du ligesom om, at liberalister mener, at mennesker skulle være særligt gode eller sådan noget der. Altså, men som regel bliver vi angrebet for, at vi mener, at mennesker er udelukkende egoistiske eller sådan en som en anden karikatur. Så jeg har lidt svært ved at helt at finde ud af, hvad det egentlig er, du mener om liberalisme eller konservatisme. Men så for at komme tilbage til det, som er dit eget udgangspunkt, konservatismen. Hvad er det egentlig for en konservatisme, du henholder dig til? Fordi, så vidt jeg kan høre, så er det heller ikke sådan en børskonservatisme i hvert fald. Hvor... Kan du ikke elaborere lidt på, hvad det er, du præcis mener, konservatisme er? Er der? Ja. Lad mig starte med at sige, at... for det første, så sætter du lidestegn mellem egoisme og ondskab her, ikke? Altså, det bliver tit beskyldt. Åh, det gør du lidt.
Altså, og jeg sagde jo ikke, at altså, egoisme kan jo også, navnet i et kapitalistisk samfund, være en glimrende drivkraft. Det er sikkert, hvor der er mange her, der kunne ikke genkende til sådan noget, at blive helt Gordon Gekko, ikke? Det er den ene ting. Den anden ting er, at det er klart, at hvis man ikke vil have en stærk stat, der regulerer ens adfærd, så kan man sige, hvilket argument måtte en stat eller en hvilken som helst myndighed, det kan også være en far, en familie eller en skole eller et klasseværelse, hvilken myndighed, hvilket argument har enhver myndighed at benytte sig af, hvis han eller den vil regulere adfærd og dermed gøre indskrænkninger i andre menneskers frihed? Jamen det er jo en hensyntagen til, at du vil det ikke, du vil ikke det rigtige. Og det er jo faktisk at sige til folk, at du er ond. Det kan være moralsk, det kan også være mere pragmatisk, det kan også blive helt utilitaristisk at sige, du vil ikke det hensigtsmæssige bevares. Den mulighed foreligger også. Så det bliver så ond, eller altså på engelsk vil man sige bad, ikke? Altså som både har sådan en moralsk dimension, men som også har en bare sådan en dimension af noget, der ikke virker. Altså noget uhensigtsmæssigt, ikke? Og der må man sige, hvis man gerne vil fjerne de der regulerende myndigheder, og det vil vi jo, det vil jeg jo i øvrigt også i nogen udstrækning, jeg vil det nok bare ikke i samme udstrækning som selskabet her generelt, så må man sige, jamen argumentet, som myndighederne bruger til at slå os oven i hovedet, til at tage over halvdelen af vores penge, til at slå vores smøger, til at fjerne vores flæskesteg, til at hælde vores bajer ud i hækken, og hvad de ellers kan finde på, de slamper der. Jamen det er jo et argument om, du ved ikke bedre selv, du kan ikke selv realisere det rigtige valg, det er en moralsk betydning, eller i en hensigtsmæssig betydning, altså en mere utilitaristisk betydning, ikke i vores, altså ikke i vores ideologiske form, men altså, altså noget, der virker eller ikke virker. Ikke? Så derfor mener jeg så sandelig, at der i liberalismen er en tillid, og nogle gange også en for stor tillid til mennesket. Det tror jeg er det bedste, jeg kan komme og svare. Så spurgte du til min konservatisme. Jamen altså, jeg ved ikke. For mig, rent personligt, vinder jeg sjældent sådan nogle af de store bøger. Jeg synes faktisk heller ikke, der er så mange store værker om konservatisme. Ikke hvis vi kigger sådan historisk på det. Der er mange store værker om liberalisme, det anerkender jeg faktisk. Men der er ikke så mange store værker om konservatisme. Det er jo, vi kan jo måske i det hele taget diskutere, i hvilket omfang det overhovedet er en ideologi, ikke? Og for mig personligt kan jeg så øse lidt af min personlige erfaring, og så sige, at jeg følte mig 77. Det vil sige, at jeg tilhører en generation, der for det første ikke blev sådan noget overhovedet. Slut færdigt. Og det er forfærdeligt. Men ydermere, jeg står fidus til dem, de unge mennesker, der kommer nu, som generation betragter, hvis ikke for mange af dem havner her. Men for mig var det meget vigtigt, det der med netop at have et fundament. Historisk, religiøst, menneskeligt. Et kendskab til sin egen kultur, respekt for sin egen kultur. Og det genkender jeg størst og mest i den konservative tanke. Så er der blevet kaldt op lidt navnet konservativ folkeparti. Det er så en anden diskussion. Nu taler vi om konservatisme. Og der har jeg savnet, at der var en konservativ fundat, om du vil. Og den, altså i det hele taget har jeg savnet et fundament, også rent menneskeligt, det må jeg jo med i. Og det genkender jeg bedst i den konservative tanke. Og bemærker jeg siger tanke. Altså, det genkender jeg ikke i liberalismen, som har en lidt uheldig tendens til at blive et abegilde og handle mere om frigørelse og mindre om ansvar og også om at sikre det fundament, der er fundamentet under vores frihed, men også fundamentet under mange andre ting. Vores identitet, vores genkendelse, vores selvforståelse, vores møde med andre mennesker. Vi kan også tale islam, hvis jeg ikke tager helt fejl, så har den her også lidt blik på den slags. Jeg synes jo også, at et af problemerne ved vores, den måde, hvorpå vi møder vores gæster her til lands, hvilket vi ikke er særlig gode til. Vi er heller ikke særlig gode til at møde os, det skal hemmelig vide. Men jeg mener jo, hvis vi var bedre til at kende vores egen kultur, hvis vi var bedre til at kende vores egen identitet, så ville vi heller ikke have så mange problemer med at møde mennesker, der kommer hertil. Og så er det jo en meget længere diskussion, og så videre, den tager vi en anden god gang. Det tror jeg jo langt, hvad jeg kunne finde på. Hallo? Yes, ja, mit navn det er Nikolaj Oster. Nu ser jeg så konservatismen som noget, der ligesom tager vurdering af de skridt, man har lavet, og danner sin mening ud for de skridt, der er blevet gjort. Og nu hører der
gentagne gange under dit oplæg tale sådan ned til den her legalisering af narkotika, som jeg godt kunne mærke hentydningen til. Og så er det bare, jeg tænker, netop som konservativ at sætte sig tilbage og vurdere de skridt, man ligesom har taget, hvorfor så ikke gå ind for en legalisering af narkotika, også som Thomas Sowell gjorde. Jeg går ud fra, at du i hvert fald har læst en lille smule af, hvis du kalder dig konservativ. Og hvorfor du så ikke så vælger at sige god for legalisering og anerkender de her sidste 40-50 år har været en stor fejltagelse. Det burde du da netop som selv erkendt eller selv erklæret konservativ gå ind for. Hallo? Jamen altså, jeg er bange for, at jeg ikke er helt sikker på, hvad det er, du henviser dig til. Altså, det forekommer, at du underforstår noget, som ikke er underforstået for mig. Og det så kan du så nikke eller ryste på hovedet nu, men altså, du mener, at de sidste 40 år har været fejl, fordi der stadig er narkotika i vores samfund, og sikkert også i et større omfang end tidligere, eller hvad? Jamen, så må du lige til ord igen her, fordi jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvad du mener. Åh ja, nu sagde du også i starten, at den her borgerlige tese er skatten. Og et klart eksempel på, at vi kunne spare nogle udgifter hos politiet, og rent faktisk også hos de misbrugere, der er ved at have legalisering, som vil føre til renere stoffer, og jamen, måske bruge lidt færre penge på politiet, eller hvad med at genere uskyldige borgere. Nu siger du, generer uskyldige borgere under henvisning til kriminelle, er det rigtigt forstået? Altså, hvis man gør noget, man ikke må, og det står i loven, man ikke må, så er man kriminel. Så er det politiets opgave at genere en og putte ind i fængsel. Det er sådan et meget godt princip. For meget har jeg læst. Det er den ene ting. Den anden ting er, at det fik jeg så ikke. Jeg ved godt, jeg skal altid passe på med at nævne narko. Jeg skal lade være med at lægge mig ud med noget med narko, og så skal jeg lade være med at sige noget om skolelærer, fordi så bliver dialogen tit meget, meget ukvalificeret. Fordi narkoman, jeg er sikker på, at du ikke er narkoman, du er ikke misforstået. Men narkomaner og skolelærer, det er ikke sådan de mest kvalificerede modkompetenter i en debat. Men uden på nogen måde at blive problemmarineret, end sige seminaristisk, så vil jeg sige, at et argument, som du så dog havde konduit nok til ikke at præsentere os for, det er det der med, det er jo en offerløs forbrydelse. Ja, og der er en mand med hat på, der ser herop. Gud ej. Fordi der er altid et offer. Og det, der måske forvirrer her, det er, at offer og gerningsmand kan godt være identiske. Det er ikke fedt at tage crack i 40 år. Det er det ikke. Og det er et godt eksempel på, hvor staten eller samfundet har en myndighed, der ligesom siger, jamen, det er du ikke gammel nok til selv at beslutte åbenbart. Og det kan godt lyde lidt hårdt, navnligt et forum som dette, men sådan er det bare. Crack er ikke godt, rosa solbrun er godt. Tro mig, vi har prøvet det. Vi har en PS-belag for at høre, hvad vi gør. Og sådan er det. Og du må ikke have revolver med i skole, for det er ikke godt, du har revolver med i skole. Det er et andet eksempel, hvor man siger, det har vi ligesom efterprøvet det her. Og så det der med, at vi sparer nogle penge, og politiet kunne spare nogle penge osv. Ja, du kan da legalisere masser af kriminalitet, og så sørge for, at politiet sparer penge, du også. Altså, der skal ikke gøre det helt absurd. Og så sige, jamen, du kan da også legalisere mor, og så kan du spare politiet en masse penge, pragtfuldt. Og ved du hvad, i øvrigt, det er jo lige meget, om de stopper en morder, fordi så er der bare nogle andre, der myrder et andet sted i byen. Altså, jeg køber det ikke, men ja. Sådan, yes. I en par, Paule. Og tak for at tage dig tid til at komme her og gøre os lidt mennesk. Hallo. Jeg hæfter mig særligt ved, at du snakker om smag og differentiering i smag og erfaring som nogle af de grundelementer, som der adskiller det, som du kalder konservatisme til liberalisme. Meget bekendt er det noget, som jeg vil hæfte på noget, der er individforen. Altså det er noget, som vi som hver især bærer rundt på. Mener du oprigtigt, at den smag og erfaring er noget, der kan systematiseres og organiseres i myndighedsorganer? Tak.
Hallo, jeg skal gøre det kort. Ja, det mener jeg. Jeg ved ikke, om jeg kan elaborere mere over det. Jo, det mener jeg. Jeg mener, der er forskel på noget kultur. Altså, vi konservative, vi går traditionelt meget sådan i det kongelige teater, for eksempel, ikke? Og I går meget i Valmands saloner herovre ved Tivoli her på stedet. Og der, det er objektivt anskuet bedre, det vi gør. Vores, altså, vi kan også godt, jeg havde lidt sjov med, vi har også, altså, der er også et element af tilgængelighed rent, hvis vi skal tale æstetik. Jeg vil sige, det der er meget tilgængeligt, det er som regel også det, der er knap så, hvordan kan jeg formulere mig, på en saglig og super måde. Det, der er meget tilgængeligt, er som regel også det, der ikke er så rart at tilgå. Jo, men jamen, det er i hvert fald sådan en universel parameter. Det kan jo helt tilbage til Platons symposium. Altså, man begærer ikke, hvad man har. Og det vil jo også sige, at hvis vi nu skal være frække, så kan vi implicere det på kvinder. Altså, de kvinder, der er meget tilgængelige, som oftest ikke dem, man er, kigger så langt efter. Altså, nogle af jer kender måske det at være hjemme med en kvinde, og så siger hun, nej, det går ikke, jeg er meget konservativ. Og det er jo noget, det er pokkers, men det er jo meget ofte de kvinder, man bliver forelsket i som ung mand. Så er der andre kvinder, de er meget liberale. Det går fint, men jeg måske også bemærke, at mange af de der liberale piger, de er også meget tykke. Og mange af de konservative kvinder er også meget spunke. Så det vil sige, altså uden at blive alt for kæk, altså det vil sige, der er faktisk nogle ting, som er vanskelige at forstå. Det er nemmere at tilgå Valmands saloner og forstå det, eller reality-tv eller Familien på Bryggen, end det er at gå ind og høre Wagner. Og det vil sige, at du kan godt differentiere mellem nogle ting, nogle sværhedsgrader, nogle også sådan epistemisk, nogle ting, der ikke bare erotisk, men også epistemisk er lettere eller vanskeligere at gå til. Og derfor mener jeg, at der er forskel på kultur. Der findes skidt og kanel. Der er lort og lavkage. Et andet argument, jeg tror, damen står, og hun skal have en mikrofon nu, fordi jeg så ret skal være ret. Hvad vil jeg sige? Et andet eksempel er også, der er nogen, vi kender alle sammen det her i livet, at der er nogle ting, der er indeholdt i noget andet. Det vil sige, at en, der kan gengive Wagner, kan som regel også godt begå sig i Valmands saloner. Men det er vanskeligere den anden vej. Så er der at forstå, at der er forskellige niveauer, og smagspræferencer er ikke arbitrære. Altså eksempelvis en mand, der bor på 5. etage, han ved godt, hvordan der ser ud i opgangen nede i stueetagen. Men han, der bor i stueetagen, han har ikke en kæft begreb om, hvordan der ser ud på 5. etage. Han ved ikke, om de hænger juledekorationer op i december på 4. eller om der står en klapvogn ude foran døren på 3. osv. osv. Ham, der bor øverst, han har et totalt overblik. Det har den i stuen ikke. Så det vil sige, at de ved begge to noget om stueetagen, men der er altså forskellige niveauer. Og det tror jeg også måske er en af grundene til, at liberalismen har en særlig appel til unge mennesker. Det er, at man er på et tidligt tidspunkt i livet, hvor man måske kun er nået til stueetagen eller til nød fra boet til første med salinen. Jeg vil stadig fastholde, at du ikke helt forstod det spørgsmål. Jeg tænker, at du har unægtelig ret, at selvfølgelig er der forskel på smag. Mit spørgsmål gik på, hvordan kan man organisere smag? Hvordan kan du fjerne en differentiering af hvad synes du kontra hvad synes jeg? Rent faktisk systematisere det sådan, så du kan have med det at gøre. Skal vi have et smagspoengsystem eller mere sådan lav? Hallo? Ja, det kan man jo gøre ved simpelthen at kigge på netop det, jeg brugte som indikatoren før, nemlig meritter. Altså simpelthen at sige, at det, der er meriteret, det har til at begynde med forrang, og det, der ikke har meritter. Det er jo også det, man gør i erhvervslivet. Altså, skrubber og ansøger om en direktørstilling af Edmund Møller og siger, jeg har nogle gode referencer fra McDonald's, hvor jeg passer på britterne, så kigger de på det og siger tak, men nej tak. Og det er sådan set det samme princip, og det gælder også med personer. Det vil sige, at de mennesker, man vælger til at selektere i, f.eks. kulturstøtten, som jo virkelig er et stridspunkt her i dag, kunne jeg forestille mig, ikke? Altså, så skal man jo være dygtig til at udvælge de mennesker, der rent faktisk selv har sunget, de mennesker, der selv har malet, de mennesker, der selv har nogle erfaringer. Og så synes jeg jo også, det der armslængde princip, det ved jeg heller ikke, hvor pjattet jeg er med. Altså, det er så en anden diskussion. Men jeg synes, det er fint, at man som regering, som folkevalg, som folkets repræsentanter, også siger, at vi har også nogle smagspræferencer. Vi er ikke til AFUG, for eksempel, eller vi er til AFUG.
og man også sætter sin politik igennem på det kulturelle felt. Det synes jeg faktisk er noget af det borgerlige i Danmark dengang har savnet, fordi himlen skal vide, at Venstrefløjen har været god til de sidste 30-40 år. Så jo, altså det instrument, jeg vil applicere på det her, for det var jo dybest set det, du spurgte om, jamen det er meritter først og fremmest. Altså, det er, hvad har du tidligere kunnet, så må vi have fidus til, så kan du gøre noget stort igen. Altså, jeg vil hellere skrive et blankocheck til Lars von Trier, end til Claus Bondom, eksempelvis. Fordi jeg synes, Lars von Trier har nogle fantastiske film. Så jeg er sikker på, at hvis jeg giver ham 10 millioner, så er der en rimelig god sandsynlighed for, at han laver nogle flere fantastiske film. Undskyld? Hvis jeg bare bruger nogle af mine egne penge, jeg har sgu ikke 10 millioner. Ja, men altså det der går igen, det er det der med, at hvis du bare bruger dine egne penge. Altså penge kan jo, hvad skal jeg sige, man kan bruge kulturmidler rigtigt, og man kan bruge kulturmidler forkert. Og det er det er faktisk en meget vanskeligt argument for mig at løfte det her, fordi hvis man kigger på den nære fortid, det må jeg medgive. Så skal himlen vide, at hold kæft, der er blevet brugt mange penge på dårlig, dilettantisk kultur. Det vil sige, den her, altså det er sådan lidt ligesom at skulle stå og forsvare DSB, det her, ikke? Altså, fordi toget er bare ikke kommet til siden i 50 år. Men jeg fastholder stadigvæk, ligesom jeg gør med selv onde Danmarks Radio, som jeg er enig i, er noget værre høj, at det kan også gøres rigtigt. Det kan gøres rigtigt. Det kan altså gøre at køre til siden. Altså, vi har først virkelig tabt, når vi giver op og siger, jamen, tog kan bare ikke køre til siden. Jo, booker de så? Altså, ja, kommer til at lyde som Eichmann, eller hvad? Godt. Vi har desværre for debatten, men det kan man formodentlig tage med Mads her efterfølgende barn. Det sidste spørgsmål. Værsgo. Mange tak. Jeg hedder Anders Forsberg, kandidatpol på Københavns Universitet, og jeg vil gerne dreje debatten hen på et meget aktuelt fænomen, nemlig militarisme. Og det siger jeg, fordi at der de sidste dage har været en ret heftig debat om Afghanistan-eventyret var en succes eller ej. Og det er ikke for meget at sige, og det er der ret delte meninger om. Men hvis man kigger ud over det brede danske land, så er opbakningen til forsvaret og især Danmarks soldater stort set usvækket. Og det synes jeg er interessant. Specielt når vi nu skal tale om, eller når vi taler om forskellene mellem liberalisme og konservativisme. Fordi konservativisme har jo Gud, konge og fædreland også haft en aura af nogle sabler, nogle bajonetter og noget klingende musik fra marchorkester til at omgære det hele. Hvorimod liberalismen som politisk fænomen jo i vid udstrækning opstod som borgerskabers politisk protest mod kongevagt, der opkrævede høje skatter og brændte det hele af på dyre og ødelæggende krige. Men det er jo så, at bøtten er vendt, i hvert fald for liberalisternes vedkommende, rent politisk, og at de borgerlige partier de sidste 15 år har kappet som at være mest forsvarsvenlige. Så jeg vil gerne opfordre til at korsere lidt om, det stadig er en reel forskel, og specielt hvordan du som konservativ står. Og så lige en bonus. Du nævnte noget om værnepligt, og du kunne passende indlede med at fortælle, hvad du selv har af erfaringer i den henseende. Tak. Hallo, det skal jeg gøre ganske hurtigt. Jeg tager frinummer. Sådan er det jo, ikke? Man har lov at hente. Ellers har jeg selvfølgelig gået ind, det er klart. Jeg er ikke militærende, ikke? Det lader jeg ikke. Jeg synes, det er en interessant ting at tale om. Jeg læste på, jeg tror, det var forsiden af Berlingske sidste uge. Det må du ikke hænge mig op på. Jeg refererer efter omkommelsen her. At danske politikere ledte efter nye krige. For ligesom at holde drengene i form eller et eller andet. Altså, og der er også meget snak om Syrien, som jeg har en særlig personlig tilknytning til. Jeg har tilbragt utrolig meget tid i Damaskus osv. osv. Og været meget enig i det. Jeg synes, vi skal holde os langt væk. Og i denne lille lukkede forum vil jeg også godt sige, at jeg synes heller ikke, det har noget at gøre i Irak. Jeg synes heller ikke, det har noget at gøre i Afghanistan. Når det så er sagt, så støtter jeg de mennesker, vi sender ud fuldt og helt. Fordi hvis man beder folk om at løse en opgave, der så til med koster så dyrt og så meget, så skylder man også bare at bakke den fuldstændig op. Men derfor kan man godt sondre mellem beslutninger om at sætte folk i krig, og så rent faktisk at støtte dem, når man først man en gang har truffet beslutninger om at sende dem derud. Men jeg mener ikke, at det er Danmarks opgave at rende rundt og lege global politibetjent, som var et udtryk, vi begyndte at bruge efter den første golfkrig, kan jeg huske. Ikke? Altså, vi har, altså, hvad folk laver i den arabiske verden eksempelvis, altså, det angår ikke mig, det angår ikke danske jenser. Jeg vil også sige det der med, jeg var faktisk en af de første, der var ude
da vi læste om det arabiske forår, og sige nej, Gud, er ej noget arabisk forår. Fordi jeg havde været der så meget, fordi jeg kunne sige, jamen altså, prøv at, nu kommer vi af med Alibaba, og så får vi de første 20 røver i stedet. Og det er på mange måder værre, og det er også det, vi har set. Nu må vi se, der sker i Egypten, eksempelvis, men det var det, vi så i Egypten. Det er også det, vi kommer til at se i Syrien. Jeg ville holde et skarpt blik på Syrien, hvis jeg var, ja, hvem som helst. Altså, fordi, ja, min søndag også, altså, fordi hvis Al-Assad ryger, så kan jeg love dig for, at du får en djævlegryde af fuldstændig usynlige proportioner indtil videre. Det gælder, jeg så sent som for et par uger siden talte jeg med nogle meget velplacerede, gode, lokale bekendte med, både i Libanon og i Syrien, som så ganske vist ikke opholdt sig i Syrien på et tidspunkt, som fortalte mig, at der er sådan al-Qaida-kontrollerede vejposter både i Syrien og i Libanon nu, navnlig i den nordlige del af Libanon. Man mærker det ikke, når man falder til Beirut. Men jeg synes ikke, det er Danmarks opgave at rende rundt og lege politimand. Altså, hvad der sker i... Altså, jeg kan huske, det var Muhammad Ali, som sagde, når vi er kommet, jeg var kommet min, ikke? Da han ikke ville... Og det er sådan også lidt min holdning til det her. Altså, jeg har ikke noget privat udstående med det muslimske broderskab. Altså, det er ikke min butik, det der. Altså, medmindre de åbner den på Nørrebrogade, så er det ikke min butik. Altså, og det altså, det byder mig faktisk meget mod at citere Marie Krav, men nu gør jeg det sgu alligevel. Marie Krav skrev et indlæg i Berlingske som svar til det, eller også udtalte hun sig til pågældende artikelskab. Det hedder det danske forsvar, så det er ikke det danske angreb, eller det danske globale politikkorps. Det vil sige, hvis Danmarks interesser, eller hvis Danmarks grænser er troende, så rykker vi ud. Ellers gør vi ikke. Så det er mit syn på den sag. Men lad mig gentage en sidste gang, jeg synes, vi ikke er gode nok til at støtte de mennesker, vi så rent faktisk har besluttet at sende ud, når først de er sendt ud. Super! Vi slutter debatten her. Der kommer lige nogle servicemeddelelser, men først og fremmest synes jeg, at vi skal give Mads Holger en kæmpe hånd. Okay, det der foregår nu er, og det kan vi forhåbentlig blive enige om på tværs af partiskæld, vi skal have noget at drikke, og der er 4 coronaer, 100 kroner, og hvis man tjekker ind i dette fantastiske sted for vores lille arrangement, så kan man også få noget ungdomsdrik, som hedder Weekend, så er der som at komme over til mig eller Lars. Jeg hedder Bue Tidemand, det er Lars Hammershold, og tak fordi I kom til Liberal Fredagsbar. Tak for det. Thank you.